at låse døren op her. Hvem er det? Ej, Vil du sende penge til skolen til? Er der nogen, der vil betale noget til et tag? Video, den kører nat og dag. Du skal bare lægge dig som en kugle, Ida! Kom med mig! Er du klar? Ja! Optager du? Nå, men til alle jer derude, ikke? Det er meget vigtigt at børste sine tænder, ikke? Hvad har du egentlig tænkt, at du skal lave for? Nå, Bent. Skal vi synge en sang? Ja, det synes jeg, Bente. Men jeg gør ikke noget sjovt. Jeg er sådan givet en menneske, så det gør. Nu man siger det på fransk. Jeg kan se det komme. Wow, det kan lige tro. Det bliver en par, og hvad synes jeg, du er? Hvorfor jorden bliver til to? Der kunne man sige i luften, og en trøjt om overalt. Så den som de to visker, kan jeg se. Det her, det er der igen. Perspektiv. Ingen der siger dig. Og der står dig. Prøv i munden. For jeg er sikker på, at vi er nået til fælles. At vores mål, det aldrig vil fejles. Løs mig. Louise forældre, de skal altid sige, nå, må jeg se dine biser, ikke? Så kommer sådan her. Vi kalder os The Cold-Blooded Masters. Vi er The Cold-Blooded. Den skal jeg forklare. Nej. Jo, de drenge, for den skal Nej, vi siger det begge to. den skal jeg forklare. Prøv det igen. Pokémon, I will catch them all. Yeah. Hvad skal jeg synge? Jeg skal ud og sidde på bænken, ikke? Ja, men nu er jeg ikke klar på.